sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg ride på cirka, og hun skal bestemme, hvad vi skal have på. Og grunden til at jeg på Maddie, det er fordi Sigge er tyk, og hun skal tabe sig, men jeg kommer meget mere til at ride på Maddie. Ja. Hej alle sammen, nu er vi ude i bilen, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og sætte udstyr på hende, og hun skal vælge. Og lad os bare komme i gang. Vi skal vælge med tøj nu. Mellem den her. Den. Eller den. Den der. Nu skal vi vælge mellem medsøjlen eller usøjlen. Sig så. Den. Okay. Ja, godt træk. Og du fortsætter i krav, og du fortsætter i krav, og du fortsætter, og du fortsætter ind. Hvad vil hun helst have gå på? Da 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 da.